Halløj. Men på en eller anden måde, så er partiet, hvad der er noget af det, som man træner til hele tiden, hvis man skal sammenligne med sportsmanden. Så det gælder om at være velforberedt, at have læst på lektien. Jeg glæder mig altid til valgkamp. Valgkamp er enormt intenst, og der sker altid ting, som man ikke lige havde forudset. Det er med at finde balancen mellem at tæske alt for meget rundt, og så også lige huske at have overskud. Husk at passe træningen, få noget ordentligt spise, og få sin nattesøvn. Yes, det bliver dejligt. Og det er altid sjovt at få valgkamp og komme ud og få diskussioner om, hvad er det, vi skal leve af i fremtiden. Og tale konkret politik, så det glæder mig meget til. Vi har gode bud, og samtidig så har vi nu også 2,5 års regeringserfaring. Tak skal du have. Tak. Jeg synes, vi har god samvittighed, fordi at vi er det parti, som har gode konstruktive løsninger. Vi har lagt en klimaplan frem. Vi har vores udlændingepolitik. 2030-planen. Alt er sådan set på plads. Vi skal være den positive, liberale stemme i dansk politik, og vi skal fokusere på det, som vi selv vil, frem for hvad de andre vil eller ikke vil. Jeg er klar. Det bliver godt, det her.